Jeg sagde ikke, at jeg skulle droppe min flaske. Ligesom 8 andre. 5, 4, 3, 2, 1. Din gas. Husk at stakke. Du er ikke ude for fanden. Skal i hvert fald. Tror du, det kan blade eller heal eller ude i at slange? And sorry about the Danish talking people, but it is a Danish guild. So yeah. Beware. Whoop, moving out. Moving back in. Yeah, også lækker. Det er det. I'll probably set subtitles on it. Jeg tager bagfra. Yes, yes. Beware. Du har det vågen, ikke? Swipe. Flipper har så god tid. Beware. Næsten er det. Ego, du healer ikke, vel? Hva? Du ikke healer, vel? Nej. Eller ikke bare lige. Beware. A rampage. Et andet bag. Det er mit DPS, så lav. Så er der en bag. Det er du. Jeg har ikke noget DPS, det bruger jeg ikke. Ej, det kunne du klare dig ganske. Beware. Okay. Jeg har afinstalleret det, fordi jeg føler. Beware. Det gør det også. Beware. Det er DPS meter. Beware. Ja, ja. Bare tage det. Det var det rart at være færdig med eksamenerne. Ja, det er skævt på, din. Åh, for satan, hvad sagde hun også i går? Prøv ikke ud og bedre end noget. Nej, det gør jeg ikke. Er det muligt, men hvem sagde hun det til? Det sagde hun til. I'm like, what the fuck? I completely disregarded the cave-in warning. Beware. Nej, jeg skal lige have den næste slice. Sådan lige. Skal I tage? Ja. Vil du være min kæreste? Skulle du lige tænke dig over det? Beware! Ja, det må jeg godt. Væk! Jeg er væk på låget. Jeg kommer ikke altså ikke nogen forhold, hvis du ikke sidder i det, jeg tænker på. Første forsøg! And that's how it's done! This is the sound of the police! Et trinket. 5, 4, 3, 2, 1. Skal nu lige rykke til højre ned i bolen. Hvorfor fanden, jeg har det? Ja, du får en vej altså derinde nu. Nå, det var lige lige på landet om bag, så. Rykker fremad. Tilbage til den lille, der lige kan komme. Den er sikkert blå. Det er ikke nemt, når man ikke kan se, hvor man står. Men du rykker bare tilbage, når det begynder at larme, så har man kommet for langt tilbage. Ja, med venstre. Det er også det, jeg gør. Jeg spiller faktisk ikke, hvor jeg går ind. Det er for dig en del, Lars. Tak, Flemming. Lige mod.
Nej, Mads, på lige måde. Og fremad, jeg tror jeg sover. Det gør man tit, når man har lukket øjne. De sidder ude og tisse om natten, når jeg har slået lys. Så tisse måske bare ikke for lyd. Nej, det er bare mig. Jeg er ligeglad, hvad de andre siger. Jeg er ligeglad, hvad de andre siger. Dine, jeg synes, det er en god sang. Lige mod Flemming. Jeg synes også, I er gode tanks. Hvad er det for en fedte, hvad vi har gang i? Har lavet Heroes. Jeg synes, jeg har tænket bedre i mandags. Få lige fremad. Så at vi ikke dræbte nogen. Så, der er lort op. Beware. Giv den ikke på kassen. Ja, så du går nogen rundt. Ej, kommer herovre med grøn. Han ruller mod den der skøn, ja. Jeg er der om bagved. Skøn, jeg væk, væk, væk. Hvis man dør, så får man ikke noget loot. Vinder. God. Hvad vil du ramme sig af? Nå, det er da ærgerligt, fordi man dør jo alle sammen. Så er det healeren, der bestemmer, om man skal lide. Ja, det kan jeg godt sige. Prøv mig ned mod blå. Okay, Flemming, han er hvor skidtøjet nu. Mod rød. Han er mod rød. Ja, det er klart. Så mål. Jeg starter med ham. Du er soaker den første. På den anden side, Flemming. Ej, fisk, jeg smider til. Jeg ved godt, jeg stod i lort, men det er lige færdigt. Jeg står foran, kan I ikke rykke mod til at grænne dig? Okay. Jeg kan ikke rykke den. Jeg er lidt fremad. Jeg kan blå. Den går berserk. Ja, det er ikke nu. Har vi noget, skulle lige være. Er det her ikke første gang, vi har one-shotet ham? Nej. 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 Det er altså første gang. 5, 4, 3, 2, 1. Vi har højt det bedste flippe, så husk, den skal flyttes ret over det. Du tager bare på den, så tager jeg bagen. Det er lovnflort, jeg har pindet. Du får folk ud af spid. Den er på et fælles, Flemming. Noget af en DPS, du laver alene. Har vi et billede, så vi får det. Jeg fik første stack af Ren and Tia, så du må lige tage den en gang mere. Altså til 3 stacks. Roger. Husk at dodge spid op. Range. Jamen jeg har range, men jeg har ikke noget dot. Jeg tager den. Så kan jeg lige få det spidt ned. Jeg er på det. Ja, jeg siger godt.
Er der en, der melder sig frivilligt til, hvis det falder bort? Skal jeg få spil nu? Ja, bryder vi. De kan gøre det. Hvad vil du have? Ja, hold da også. Man køller sig. Jeg skal spille selvfølgelig. Jeg synes for... Yes. Incoming spil. Jeg healer i spil. Ja, igen. Nej, det var Brian. Igen. Hvor er spil? Det er ikke der tårer. Incoming spil. Det er bare spil. Jeg ved lige, om godt vi spil der. Lad min ryk ham, når han er på... Hvad, det gør jeg. Så jeg rykker ham nu. Spil! Jeg kan lave lidt fuck up, som sidst. Vi spiller bare. Årh, så runner jeg lige. Vi har også. Skøn, jeg får spillet ned. Tak, kæres. Eller ikke kæres. Jeg ved ikke engang, hvad det var, jeg gjorde, så det var så lidt. Bare sådan, det passer. Beskidenhed klæder mig. Det er jo sikkert. Det er til familien. Satan, hvordan fik... Var det Lene lige tænkt? Spyd! Var det Lene er god til at... Healer i spyd. Og have agro og sådan noget. En panda. Du kan noget, jeg kan have noget midt til. Pack. Beware. Spyd lidt det bedst. Ja, han giver mig fint. Spyd. Ah, det er fint nok. Beware. Kældspyd. Per han har lige ringet og sagt, at han var simpelthen så spyd. Fuldstændig smadret. Bøv. Lidt ja. Ready ligesom. Der har været nogle prøver eller sådan noget. Lå. Du har boss ready. Spyd! Er der ikke bare lag i reglerne? Jo, det er fordi vi er så... Beware! Ja, ja, ja. Helt andet her. Hun tror, jeg har meget godt øje. PC og... Pack! Pack. Spyd! Du skal huske at flytte dig, når det er, han hopper. Nej. Når det er, at han hopper, så skal du huske at flytte dig. Flyder vi skal ned. Der kommer en lille rød her. Beware. Har I taget den her på høver, ikke? Ja. Ja. Nå, så er det i hvert fald en god idé, at jeg starter. Ja, den er spil. På den her, når der er power-up. Pack. Vi har DPS i spyd. Beware. Gode slags. Jeg tårner. Tårner op. Husk, når Dreadwing er nede, så spyd. Kan jeg høre sådan. Hvem vil YouTube have den fede sang? I har en lille spyd. Det får jeg. Beware. Jeg skal tage hjem. Nej. Jeg tager Factory. Incoming spyd.
tager bossen. Spyd. Du tager pack blanding. Beware. Spyd. Spyd. Jeg skal bare lægge os. Lad Lars gøre det, han gør, ikke? Og så er det det. Five, four, three, yeah. Two, one. Der er blivet grønt folk. Three, two, one. Got something? Four, three, two, one. Four, three, two, one. Let's get to four. Fleming, du har venstre side, så jeg hører. Four. 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Range, tag kanonene. One. 5 minutes can interrupt us. Beware. Yes. Beware. 4, 3, 2, 1. Beware. Jeg ser til, at jeg tager op på orange plan. Jeg tager den. Beware. 3, 2, 1. Jeg er over på orange. I har en mana down. Beware. Jeg er også en tank, der er død. Jeg skal derfor. Kan ikke du rette? Jo jo. Udvind. Ja, der er simpelthen for meget lag til at ikke spille ordentligt. Hvem blev bossen af? Han er herovre. 4, 3, 2, 1. Four, three, two, one. Kanon på orange. Four, three, two, one.
4, 3, 2, 1. Vi skal nogen gå lidt langt med de her. Du har venstre side, Flemming. Og nu er det der. 4, 3, 2, 1. Det ser meget godt ud. Jeg kan du kan tage os. Det synes man. 4, 3, 2, 1. Kanon på måne. Der er kommet over på side af toget. De der fire store. Hvad? Væk på grøn. 4. Beware. 2. 1. 4. 3. 2. 1. Beware. Okay, den gik jeg lige ind i. Det er min egen skyld. Jeg har akro. Beware. Mange tak. Du skal afbryde bare. Ja, selvfølgelig. Beware. Kommer kanon på orange, så ved. 4, 3, 2, 1. Beware. Four. Destruction. 4, 3, 2, 1. Der er snart på 20% af lille der. Ja, det er jo på tydeligt ligger. Ja. Pas på hvad I siger. Det er det mega nemt. Hvad er der en deal? Du kan tage på, hvad du siger. Ja. Der er bare flit. Nej, det er ikke flit. Jo, det er sådan. 4, 3, 2, 1. Månegruppe ind bag grønt tog med det samme. Beware. 4, 3, 2, 1. Beware. Meget for helt kære, der er helt profil. Eller ikke, nej. Beware. 4, 3, 2, 1. Beware. Ignorer alt andet på den bossnød. 4, 3, 2, 1. Beware. Beware. Yay. 5, 4, 3, 2, 1. Ja. Banker. Jeg er klar. Der er stress. I går klar, vi banker, jeg er klar, så det så længere. Der banker snart, så vil jeg lidt langt. Der er det mig. 4 grafikkort. Det er ikke særlig godt grafikkort, der er sin Commodore 64. Lars.
Jamen, det var min gamle Amiga. Ja, men jeg har godt gået, du kan skifte grafikkort i sådan en, så. Det er jo træks. Hvor må man da sige? Vi kan lave chip. Der er vi den 95, der vejleder. Hvad gør man det? Bare ikke nogen, der bliver her. Så lort, når vi er plejet at komme ned. Ah, okay. Ja, det kommer ikke til at ske. Det er sådan, at de her stempler kommer, og så siger det bare, puff. Ja. Og gælder, vi bliver ramt først. Lars, du går i æde. Jeg skal høre for meget med. Det er bare fordi du har brede hofter, du kan bære det. Ja. Hvor tager du hofter? Beware. Vi prøver dem, eller vi ikke dem? Vi prøver dem. Og I beramt dem. Så er de ikke klar. Er det en real team, eller er det en kørsel? Nej. Det er helt real. Ja, jo. Hvorfor skal jeg også trække mig ud? Åh, jeg kender det. Den har jeg det her. Hvis det var personal team, så havde jeg allerede haft den. Individet så, og vi har også ofte. Der er også den, hvor man skal ramme alle sammen. Den har jeg. Godt for at give det team, at Stærken kan klare en bossfight uden hvor Edespil dør. Det er ikke en du ved, vi elsker mad, Edespil. Jamen, jeg glemmer det. Nå, det er der er bossstyrer mig. Det er mere fedt, end må hende tage ind, du må bort. Ja, den nye Reyes, den skal åbne op med det samme patchen, eller? Den er 14 dage. Plejer det at gøre? Det er gradvis åbent. Jeg samler op. Smid noget på sås. Beware. Stol eller et eller andet. Kørestol eller rullestol? Jeg må ikke sige kørestol. Eller også er det rullestol. Det er rullestolen. Hvad fanden, jeg ikke var med det? Jeg har farligt været udtørt med det. Beware! Hvor er sindssygt? Det var ikke en skide, mand. Det er også uge. Jeg har halvdelen tilbage. Jeg plejer at være uge. Nå, måske er det lige at tænke, tror jeg. Det skal vi tage med. Jeg ved det ikke. Den er bare slækker bare. Den har du raid-tøj på. Hov. Jeg synes, vi skal lægge os. God idé. Der mistede jeg, så det achievement. Der bliver man nemlig lige ramt. Det er hele raidet, der ikke skal rammes. Ja, det ved jeg godt.5, 4, 3, 2, 1.
kuglen. Beklager, den er så langt væk fra boss. Det var ikke med vilje. Flemming, skifter. Range, skyd på den lille. Vi skyder stadig på den store. Alle på den lille, den store ned. Five, four, three, two, one. Beware. Det er hogge. Pop, hvad I har. Hvis man har debuff, skal man blive ude. Så er det ud igen. Jeg er jo egentlig lige op for at soak de der tokens, så er det noget gennem til tagen. Ej, det går med. 10 sekunder, så har vi et nyt Conquered Rush klar. Ja, ja. Får du bare sådan noget fra. Du tager den bare igen, Flemming. 5, 4, 3. 2, 1. Det er tjent, der ikke er en bak på her. Du må godt smide lige mig. Jamen, jeg vil også gerne have en Flemming, så. Bare for at gøre det blot. Okay. Jeg siger heller ikke nej, tak. Ej, det er første af. Ej, det behøver du ikke få. Nu vil vi alle sammen have den. Range, skyd den lille ud. Og I skal huske at skifte target bagefter, sådan så I ikke skyder på den store, som alle med lige slår på. Range, skift target til den lille ud. Hvor jeg har lidt lort på den. Five, four, three, two, one. Jeg rykker på os net, sådan, så vi har mere plads. Der er nogen, står ind med en deep up. Det er ikke mig. Nej, han står stadigvæk med en deep up. Ej, det kan jeg. Det kan jo er. Ej, for lige min add-on larmer, hvis der er nogen, der er. Fuck, hvad fanden sker der, mand? Så vil jeg blive disknet lige nu. Flemming? Åh, tak. Tak. Der er et svag i mit.